Vi er gruppe 7, og vi har med hybridvirksomheden Topsport. Hybridvirksomheden Topsport er en virksomhed med 2 funktioner. Nemlig at vi har en sportsbutik, som sælger lækre sportsudstyr, og en cykelklub, som både beskæftiger sig med en indendørs spændingslokale og en udendørs program med instruktør. Her er vores logo Topsport. Det er et let og tydeligt genkendeligt logo. Vi har så lavet en SWOT-analyse, og de stærke og svage sider, det er jo de interne, som virksomheden sig selv har indflydelse på. Under stærke sider, der har vi en god egenkapital, og vi har undersøgt baggrundsviden, så vi ved, hvilke tendenser og sådan noget, der er her i Horsens. De svage sider, det er, at vi er nystartet, vi har ingen erfaring inden for faget. Så er der eksterne. Og under muligheder, der har vi god beliggenhed. Vi ligger nede på Høje Guldbergsgade. Det er meget centralt og sådan noget. Så har vi trusler, som er konkurrenter, og vores finanskriser. Topsport ligger på Høje Guldbergsgade nummer 36, og det har vi valgt, fordi lokalet passer til vores virksomhed og økonomi, og samtidig så er der også en stor parkeringsplads udenfor, så der er rig mulighed for at parkere. Her har vi et butiksspejl over Topsport, som her går man ind ad døren med de 2 planter. Hvis man går til venstre, så ser vi alt vores sportstøj hængende, hvor der er rig mulighed for at gå imellem. Og i midten her har vi disken, hvor folk kan betale osv. Og over i hjørnet her er der en udvalg af cykler, både mountainbike og racercykler. Og over i venstre hjørne, der har vi en prøverummet. Vi har delt vores butik lidt op i kategorier, hvor vi har cykler i det ene hjørne, og så sportstøj for sig selv over i den anden side. På første sal over vores butik, der har vi et spændingslokale, hvor der er 21 cykler, og hvor der er plads til en instruktør op foran. Her har vi forsiden på vores hjemmeside, hvor man kan gå videre ind i webshoppen eller logge ind og melde sig ind i klubben og melde sig til nogle cykelhold. På vores webshop der ses det tydeligt, at vi bruger cross-channel, fordi man kan bestille varer til afhentning i butikken. Cross-channel betyder blandt andet også, at man kan bytte det tøj, man har købt på nettet nede i butikken. Vi har lavet et finansieringsbudget med egenkapital og varekontor for at finde ud af, hvad vi har at gøre med af penge til virksomheden. Vi har også lavet et etableringsbudget, hvor vi har vores startudgifter for virksomheden. Det første år på vores resultatopgørelse har vi ingen overskud, blandt andet fordi vi er en nyopstartet virksomhed, og vi har valgt at bruge omkring 500.000 på markedsføring. Og vi kan se ud fra vores balance, at den går op, og det betyder, at vores resultatopgørelse stemmer overens. Vi har 500.000, vi vil bruge på markedsføring. Vi har valgt at reklamere med vores virksomhed i avisen. Topsport er ikke sæsonbestemt, derfor reklamerer vi hele året rundt. Her vil vi reklamere med en helsidesannonce i Horsens Folkeblad hver uge med nye tilbud. Radiospot, som reklamerer for Topsport med tilbud. Dette radiospot skal gå hver uge hele året. Vi har 3 operationelle mål, hvor det første er, at vi vil have 200 medlemmer i vores klub, inden det første år er gået. Nummer 2 er, at vi vil have en nettoomsætning på 7,5 millioner det første år. Og nummer 3 er, at vi vil have minimum 3 uddannede instruktører ansat inden for 6 måneder. Vågn op! Her har vi vores konkurrentanalyse. Vi er i bred konkurrence med de fleste butikker i Horsens, fordi vores målgruppe kan finde på at bruge deres penge der. Vi er i snæver konkurrence med Bilka og andre sportsbutikker, der sælger de samme slags varer, som vi gør. Det her det er så vores brochure for Topsport, og den er så lavet på engelsk, for at folk, der kommer udenbys, også kan ligesom følge med i, hvad der sker. Inde i brochuren, der... Undskyld den korte afbrydelse. Her har vi brochuren indvendigt, hvor der står informationer om, hvad blandt andet vi har tilbydet, og hvad vi sælger, og hvor vi ligger henad, og sådan nogle ting. Så har vi lavet en hjemmeside, og på den her hjemmeside, der kan du her invitere dine venner osv. Udover det, så kan du skrive opslag, hvis du for eksempel har spørgsmål eller lignende. Derudover så kan du selvfølgelig gå ind og se, hvad vi har om os, og der står der mail og åbningstider, og sådan lidt af hvert ende. Udover det, så åbner vi den 1. oktober. Det står også herinde, og der står, hvad priserne er fra, og blandt andet en lille kort beskrivelse af, hvad vi egentlig består af. Denne idé til virksomheden er selvfølgelig lavet på vegne af Sofie og Søren, det ægtepar.